IQ? Hey! What the fuck? Hey, var det længe siden? Kom ind! IQ! Hvad så? Var det længe siden? Det er så længe siden. Unibro! Går det godt? Det går ikke så godt, faktisk. Gør det ikke? Nej. Hvorfor ikke? Siden første sæson i Unicorn Show er stoppet, så føler jeg bare lidt, at det har været sådan... Altså, jeg synes bare, det var rigtig godt, og vi var mega meget sammen hele tiden, og havde en masse sjov og sådan noget. Efter det, så er det bare sådan... Men jeg har det fuldstændig på samme måde. Jeg sad lige nu og græder nærmest ned i min burger, fordi jeg er så ked af det. Jeg tror kun, det var mig, der havde det sådan. Nej, jeg savner dig. Jeg savner showet. Jeg savner fansene. Ja, jeg synes bare, det er så trist, at det er slut på en eller anden måde. Præcis. Jeg gider faktisk ikke rigtigt, men jeg vil bare lave Unicorn. Ja, jeg skal døbe den for dig. Undskyld, er du ikke Rasmus Poirot fra Zulu Awards? Jo. Og IQ Miller, The Rapper, The Rapper. Det er der nogen, der siger. lavede ikke to The Unicorn Show? Jo, vi sad lige og snakkede om det. Han gjorde det faktisk. Var det det, han hørte det? Bliver det en sæson 2, eller hvad? Nej. Nej. Vi kan ikke. Vi har ikke penge til det. Det er ikke... Vi kan rigtig gerne lave det. Fansen, de elsker det. Det koster penge. Alt muligt. Der skal ligesom være nogen, altså, fordi vi kan jo ikke gøre det. Altså, vi kan ikke lave det hele selv. Hvis penge er problemet, så tager Burger King den. Vi sponsorerer igen. Burger King som sponsor på sæson 2. Ja, man. Mener du det? Ja, Er det rigtigt? Nej! Det er et fast håndtryk. Det er godkendt. Seriøst? Nej! Nej! Lad du være! Sæson 2! Jeg elsker sæson 2! Jeg skal lave nogle burger. Tag en milkshake med til mig, vil du En ikke? milkshake? Ja, tak. Ja, selvfølgelig. Og en sæson 2. Ja. Unicorn Show sæson 2! Kongerne er tilbage. Sådan! To be a unicorn across the ring.